Kit, Ja. hvad er det lige, der er sket? Der er sket det, at vi elsker jul. Vi elsker jul så meget, at i vores juleblanding har der snedet sig en I love you ind i. I love you Christmas. Eller i hvert fald I love you. Der var i vores kærlighedsblanding, hed den. Altså det skulle jo have været et hjerte. Det er det i vores originale juleblanding. Ja. Der er der mange gode bolsjer, det ene er et hjerte. Ja. Og så fordi vi elsker julen så meget, så blev det simpelthen til et I love you i den her blanding. En lille fin I love you. I love you. Hvad gør vi ved det? Fordi, ja, altså problemet er jo, at vi kan jo ikke bare sælge den til folk. Tænk, hvis de giver den til deres kollega. Ja, altså selve blandingen fejler jo ingenting. Nej. Det er jo en super hyggelig og sød julekærlighedsblanding. Gud, Men ja. det er jo ikke vores rigtige juleblanding. Nej, den er ikke rigtig. Så derfor sælger vi den som en julekærlighedsblanding.